Velkommen til Filosofi til livet og til folket. Mit navn er Lars Steinicke. Denne YouTube-kanal består af 3 dele. Der er de lidt længere filosofiske afsnit. Der er min podcast om den vestlige filosofis historie. Den kan du også finde hos en række forskellige podcastudgivere, som f.eks. Apple Podcasts og Spotify. Og så er der nogle lidt kortere afsnit, som jeg med et glimt i øjet har valgt at kalde for synsninger. Disse korte afsnit er ikke så filosofisk tunge og kan handle om mange forskellige aktuelle emner. Vi lever i en tid præget af fake news og populisme. Vi lever også i en tid, hvor den økologiske krise, vi befinder os i, med klimaforandringer og den 6. masseuddøen som de væsentligste udtryk, gør det bydende nødvendigt, at vi forholder os bevidst til den måde, vi tænker og lever på. Vi lever i en tid, som har brug for filosofi, omtanke, refleksion, kritiske spørgsmål. Der går en rød tråd gennem den vestlige filosofis lange historie, og denne røde tråd handler om en tro på fornuften. En tro på, at det er muligt for os mennesker at opnå viden om den verden, vi er del af. Efter min mening er det i de seneste år blevet stadig vigtigt at holde fast i dette projekt. Jeg er derfor kritisk over for enhver form for relativisme. Nej, alle argumenter er ikke lige gode, og ja, nogle teorier om virkeligheden er bedre, mere sande end andre. Men ligesom jeg er kritisk over for relativismen, er jeg også kritisk over for forestillingen om en absolut sandhed. Forestillingen om, at man kan fange virkeligheden i en altomfattende og evigt gældende teori, er efter min opfattelse totalt forældet. Hvis filosofien skal gøre en forskel, er det derfor ikke ved at skabe nye store filosofiske teorikomplekser, som vi kender dem fra filosofer som Platon, Aristoteles, Hegel og Marx. Den tid, hvor filosofien var leveringsdygtig i teorier, der påstod at kunne forklare alt, er for længst forbi. Jeg tror på sandheden med lille s. Ikke sandheden, løsningen, svaret i bestemt form ental, men sandheder, løsninger, svar i ubestemt form flertal. Sandheden med lille s er hverken evig eller absolut. Den gælder kun for en begrænset del af virkeligheden, og kun indtil vi finder en ny og mere sand sandhed. I Østen finder man også en lang og interessant filosofisk tradition. Jeg har personligt en stor respekt for Østens filosofi. Den røde tråd i Østens filosofi handler ikke om en tro på fornuften. Østens filosofi er tværtimod kritisk over for forestillingen om, at verden kan fanges i ord og begreber. Den røde tråd i Østens filosofi er en forestilling om, at verden er én. Det er den grundlæggende metafysiske påstand i såvel hinduismen, buddhismen som taoismen. Vi har efter min opfattelse stærkt brug for det perspektiv, som Østens filosofi kan sætte på den måde, vi i Vesten tænker og lever på. Den røde tråd i min YouTube-kanal er spørgsmålet: hvilken forskel, om nogen, kan filosofi gøre i vores liv? I mine bestræbelser på at svare på det spørgsmål, vil jeg trække både på den vestlige filosofi og på Østens filosofi. Jeg håber, du har tid og lyst til at se med.